også glade. Vi slutter også glade. Ja. Og vi har været inde på en masse bodegaer og værtshus, og vi har været inde på nogle caféer, og folk har været glade og vil gerne give noget. Og har givet mange penge. Så godt. Ja. Ja. Jeg har fået en hel masse penge. Hvad var det for noget? Vi har været inde på en café, hvor vi bare, jeg tror, vi kom rigtig livsglade ind, ja. Og så fik vi lige stukket nogle sedler i hånden. Vi stod lidt chokeret, hvad skal vi med dem, men ja, det var bare nogen, vi kunne få lov til at proppe ned i bøtten. Når der er god stemning, så, ja. Så vil de gerne give mig. Med, ja. Og så er I nogen, der har klædt jer ud. Ja, man skal sætte lidt kumør. Ej, jeg er overhovedet ikke klædt ud. Jeg går sådan her klædt til dagligt. Det er fordi, det er humor mod AIDS. Nå, ja. Ja. Ja, han er faktisk ikke klædt ud. Altså. Det er du heller ikke. Så er det, altså. Men man skal sætte smil på hverdagen, og så skal man glemme, sørgeligheden, ikke? Altså. Hvad var det for et motto, du fik eller et eller andet?